Vi havde et helt vanvittigt spændende slutprogram. Vi havde hentet Brøndby-turneringen og lå til at vinde mesterskabet, som vi også gjorde. Og røg så også i pokalfinalen. Jeg kan ikke huske vores vej til pokalfinalen, men jeg kan sagtens huske selve finalen i Parken. Jeg kan huske, det var dejligt solskinsvejr, som det så tit er til pokalfinalen. Og så kan jeg huske, at vi vandt 1-0. Morten Bisgaard lavede et fremragende mål. Vi spillede i undertal i en stor del af kampen, fordi Peter Møller havde givet en albue til Bort Borgersen, mener jeg, ude på sidelinjen. Så det var en hård kamp. Så er Peter Møller ude med en albue, og det koster et rødt kort. Direkte rødt. Han så det med det samme. Michael Svendsen var overhovedet ikke i tvivl. Jamen, jeg tænkte jo bare dommeren ikke har set det, men det var jo lige foran bænken, og der står jo så mange mennesker, der kan se det, og den var helt klar. Og ja, det gjorde han jo en gang med Møller, ikke? Og nogle gange så slap han afsted med det, og nogle gange gjorde han ikke. Men det var bare godt, at vi kunne køre den i land, og så gav Møller en øl i byen om aftenen i stedet for, så er det glemt. Jeg har en fornemmelse af, at de er ved at komme meget mere med ind i kampen. Ja, det er også den fornemmelse, jeg sidder med, at de begynder langsomt, men sikkert at lægge pres. Her kommer der ind, og skuer Bisgaard! Morten Bisgaard nærmest løber ind i bolden, som kommer ned som en slags nedfald, og gør det til 1-0. Jeg husker det som en bold, der, jeg kan ikke huske selv at opspille, men det er sådan en bold, der hopper lidt, og så får han sådan sparket en inderside over et langt hjørne. Der skruer meget kraftigt, lidt ligesom om der måske også lidt vind, der tager i den, og Jimmy Nielsen han går en gang efter den, mener jeg. Og det er nedad mod vores, det er, hvor vores fans står nede mod B-tribunen, det var dernede den anden. Han kommer sådan ind fra venstre og får den kørt over et langt hjørne. Det var selvfølgelig klart, at pokalfinalen er sådan noget specielt. Mesterskabet vil altid være større, men vi havde muligheden for at vinde det dobbelt. Og det er ikke så tit, man får sådan nogle chancer. Og jeg kan huske på det tidspunkt, der havde vi meget, meget tur i den. Vi havde fået nogle unge spillere ind på holdet, som virkelig leverede varen, lavede masser af mål, Jesper Bæk eksempelvis. Jeg kan huske Bisgaard, han var nok vores bedste mand de sidste 5-6 kampe, da det hele skulle afgøres. Der trådte han virkelig i karakter og viste klassen, og man har måske ikke set så meget til ham i løbet af sæsonen, men der viste han bare klassen, og han var også manden bag sejren op på Farum Park med et fantastisk frisparksmål over et langt hjørne. Så han var nok meget afgørende og meget dominerende lige der. Jamen, det var stort. Jeg havde vundet pokalen med OB i 2002, men pokaler kan man ikke få nok af, det var ikke fordi mit pokalskab det bugnede derhjemme af seniorpriser, så det var fedt. Og som jeg sagde før, en stor forløsning, ligesom at få sat det på plads og så gå efter den helt store også, som selvfølgelig var turneringen, men det betyder altid meget. Og måske endnu mere i år, hvor vi jo ikke kan vinde Danmarksmesterskabet, så betyder pokalen mere og mere, og det er det ultimative mål for os i år, for det er det eneste, vi kan nå at vinde. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.